Thomas, 1-1 her på Montjasse Park mod Vejle. Hvad tænker du efter kampen? Ja, men jeg synes, det er fair nok resultat, selvom jeg synes, vi spiller en fin kamp, og vi kom til mulighed til at afgøre kampen. Så umiddelbart synes jeg, vi spiller en rigtig fin kamp. Men igen, vi lukker en omstilling til Vejle, og den scorer de på. Så det var lidt over bak, men jeg synes, gutterne de klarte det rigtig godt i dag, at vi kommer tilbage. Du får selv scoret. Kan du ikke sætte et par ord på de følelser, der løb igennem hovedet, da du så den gik ind? Jeg tror bare, jeg sagde endelig. Altså, nu har jeg eddermame haft mange muligheder i de første to kampe. Så det var lidt en forløsning endelig at komme på tavlen igen. Og så må jeg bare arbejde videre på det i de næste mange kampe. Thomas, der bliver lavet lidt jokes med dit skæg. Er det noget nyt, der skal til at være som målscorer? Nej, det kommer her i dag. Så det er ikke noget nyt.